Man bygger ikke ret godt muskelmasse op, hvis man forestiller sig, at man sidder i en stol og ligger konstant i en seng. Så er det meget svært at bygge sin muskelmasse op. Så det, man spiser, vil oftest blive omsat til fedt. Men det, man ikke skal gøre, hvis man er kommet for langt ned i vægt, det er jo for eksempel at løbe et maraton, eller altså dyrke den form for motion. Det, der faktisk er mest effektivt i den sammenhæng, det er ganske almindelig styrketræning. Og nu siger jeg ikke, at vi skal gå hen i fitnesscenteret og bruge store vægte og sådan noget. Man kan sagtens selv tage en colaflaske med noget vand i, og så sidde og lave små øvelser. Og det kan man gøre både med arme og ben, og det er utrolig effektivt. Og på den måde taber man sig faktisk ikke. Så det kan jeg godt anbefale. Men jeg synes altid, man må rådgive sig med ens læge og diætist, hvor aktiv man skal være. Fysisk aktiv. Og man kan jo sige, at hvis man er fysisk inaktiv, så mister man muskelmasse, uanset man spiser nok proteiner. Ja. Så inaktivitet skal vi for alt i verden undgå. Ja. Så vi skal være aktive. Men det er den der hårfine balance mellem ikke at løbe maraton, men finde den der mellemvej mellem, jeg skal aktivere mine muskler, men det skal ikke koste alle mine kræfter. Så nogle små intervaller med noget fysisk træning, og gerne med nogle styrkeøvelser, vil være rigtig godt. Og for nogen så er bare det at gå trapper styrkeøvelse for den, fordi de er muskelsvage i øjeblikket. Så man behøver ikke komme ud og vandre 5 kilometer i skoven? Nej, altså der er jo ikke noget i vejen for at gå en tur i et stille tempo. Det tror jeg, de fleste vil kunne klare.